et spørgsmål fra salen her. Ja, Henrik Halskær fra Byregion Fyn. De fynske kommuner er jo gået sammen om at kæmpe lidt for bedre digital infrastruktur. Tusind tak til udvalget, tusind tak til Chris for at sætte det her i værk, og tak til jer, der sidder her. Vi kan jo være stolte af mange ting, det kan vi jo godt blive enige om. Det vi ikke kan være stolte af, det er, at målsætningen fra 2020, den bliver flyttet til 2025, og vi så ikke engang når den. Det kan vi ikke være stolte af. Det kan politikerne ikke være stolte af, det kan styrelsen ikke være stolte af, det kan departementet ikke være stolte af, det kan branchen jo heller ikke være stolte af, herunder heller ikke kommunerne. Men nu kunne jeg godt tænke mig at høre sådan politikere og dem, der sidder heroppe, hvad gør vi ved det? Fordi målsætningen er godt, men der skal vel nogle midler og noget strategisk tænkning til, før vi kommer i mål. Jo, tak for spørgsmålet. Det er et godt spørgsmål. Jeg synes faktisk, at altså, du peger jo på det helt rigtige med, at der ikke har været sammenhæng mellem mål og midler. Chris? Tak for det. Også lidt en opfølging på det, som du siger, Lisbeth, og på det, Henrik spørger om. Altså, i den bedste af alle verdener, der havde man jo det hele samlet et sted, og det er godt. Så er det vigtigt, når vi laver en ny telepolitisk aftale, vi får sat os nogle målsætninger, og Henrik, du har jo fuldstændig ret i, når man sætter sig et mål, så vil man jo også gerne opnå det mål, og det er selvfølgelig ikke tilfredsstillende, når man ikke er der. Jeg skal gøre det kort. Jakob Willer, du gled lidt ud omkring det her med roaming og den der manglende mastekoordination, der er ude i landet. Der er blevet skudt lidt på kommunerne i forhold til krave og mastetilladelser. En anden ting er, at der mangler simpelthen koordination blandt de forskellige udbydere, når der bliver sat master op. Så det må du gerne lige replicere på. Og så vil jeg høre politikerne, om de egentlig vil være med til at presse branchen lidt på maven i forhold til, hvor vil de ikke sætte det internet op, og hvor skal der støttes. Jo mere man beder dem om at sige, hvor vil I ikke nå ud, jo bedre kan man jo understøtte det rent politisk. Tak. Det har været en fornøjelse at bruge 2,5 timer på teleområdet. Jeg hører jo nogle gange, når jeg mødes med nogle af jer, at området en gang imellem mangler noget opmærksomhed, og det har det i den grad fået her i dag, så det har været en fornøjelse.